Jeppe og Nick er bedste venner, og de næste, der skal på scenen. Hvor er det fantastisk. Vi er varmet fuldstændig op, når han er klar. Der er tre dommer dernede. Værsgo. Værsgo. Så skal vi helst være. Godt nok har vi ikke siddet her uendelig lang tid, men derfor kan man godt kede sig allerede på forhånd. Og jeg vil sige, at på baggrund af hvad jeg ser foran mig her, der keder jeg mig allerede frygteligt. I har stået derhjemme og tænkt, lad mig tage en rød hat på. Og hvis du tager en rød hat på, så tager jeg en høj sort hat på. Men jeg glæder mig allerede til voteringen, lad mig sige det på den måde. Kom i gang, drenge, og spil ikke min tid mere. Hvor var det fedt. I er så overlegne, og jeg elsker sådan noget. Det var bare overraskelsesmomentet, der var surprise i det. I er så knalddygtige, altså. Det er helt vildt. Jeg er solgt. Tak. Det er således, at frøken Steiner nogle gange, der følelserne løber af med hende. Derfor er det godt, hun sidder sammen med nogle strikte herrer, som ikke lader sig rive med af pøblen, der applauderer. Men det er kraftedermame godt, det I laver. Det må jeg sige. Nå, kom den alligevel, hva'? Ja. Altså, bortset fra, I minder mig uheldigt meget om nogle rigtig beskidte drømme, jeg har. Ej, hvordan er det at være inde i Martin Hallens hoved? Jeg tror ikke, der er så meget plads. Tre blændende jæger. Vi ses. Super fedt. Hvordan gjorde de det? Det ved jeg ikke. Men de kan noget, de der knægte. Ja. De har det, vi kalder talent. Ja. Især Julie Steinke var vild med robotdrengene. Lad os kigge lidt nærmere på den anden dommer i panelet.